Ja. Nu har vi det der kæmpe store 90'er event, ikke også? Ja. Det er lige huset Vejle, der den 18. august. Ja. Jeg har ude og købt noget mega fedt tøj til os. Har du købt tøj til os? Ja, det er mega fedt. Du kommer til at elske det, og det er lige dig. Er det det? Ej, jeg glæder mig. Fedt. Vil du få det? Ja, selvfølgelig vil jeg skyde mig. Ja, fedt. Er du færdig, Michael? Ja. Men så kom du ud. Nej, jeg gider ikke. Hvad fanden er det her for noget? What? Det er mega nice. Nej, det er sgu ikke mig, det her. Kom nu ud. Kom nu. Michael, kom nu. Synes du, det er mig? Jeg har set en 100% i 90'erne, der har sådan noget på. Baby Spice eller sådan et eller andet på. Jeg synes, det er nice. Jeg kan virkelig godt lide det. Jeg har købt det til mig selv også. I penge? Men de havde ikke tog i penge, så jeg måtte tage en anden. Hvor det er pissegodt. Det er very nice. You know, say what you want, but you really, really want. So tell me what you want, but you really, really want. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends.